Klokken er 21, så der er kun en time og 5 minutter til solen går ned. Der er selvfølgelig altid chancen for, at der kommer en buk, men i dag har jeg lavet en snedig plan, fordi vi ved, at der er nogle mårhunde på området, og jeg har lagt en daggammel, en død kylling ud på marken herude, hvor der er en åben plet, så færden den bærer ind mod skoven, og jeg håber på, at vi her i løbet af aftenen kunne lokke et par mårhunde frem, så vi kan få afskudt nogle af dem. Lad os se, hvordan det går. Sådan en buk, som der egentlig er en af dem, man lige skal lade gå et år eller to mere. Så vidt jeg kan se, så er det kun en gaffelbuk. Måske har den lige en enkelt sprost, og det er en ulige seksender. Men en rigtig fin, flot dyr. Den kunne jeg simpelthen ikke nænde at skyde. Jeg havde afsikret og det hele. Men jeg synes, der lød der et skud i det fjerne. Nu tror jeg, at Jacob han har skudt sig en buk. Super. 2 skud. Klokken er lige præcis 22.05. Det er lige nu, han må skyde sig. Så kan jeg godt gå op og sige tillykke til ham. Og så er der i hvert fald bukket på reviret. Mor, hun har jeg ikke set nogen af i aften. Men den her buk, den går. Den er gået nu kvarters tid, 150 meter fra mig, i en åbning i marken, så jeg har haft frit skud til den, og der er ikke noget nævneværdig vind, så jeg kunne sagtens have skudt til den, men nej, det synes jeg ikke, jeg kunne. Jeg har skudt en lille buk i år, og så skal det være en rigtig speciel buk, hvis jeg skal skyde en mere. Men det er dejligt bare at se, der er liv herude.